Ala beorma ipsi duduk kala Wiya tidak pandai Marabana. Altså cross står for, så jeg synes det er super dejligt, at det ikke kun handler om den hurtigste der løber, eller hvad der vinder. Det er hurtigste løber, der vinder. Det er de løber, som jeg... Og det er jo netop en rute, hvor der er rigtig mange forskellige elementer. Der er op og ned, og der er svære sving, og der er mudder og vand og så videre, så videre. Det er kæmpe rum, det er noget stærke, hvor man får det ud af. Ej, hvor lol. Så er der absolut op og bakke der. Det er dansk.